Velkommen til Brødre på Bagsædet, en podcast, som handler om os to, Jakob og Tue, og vores virksomhed Jetox. Hej bror. Hej bror. Så blev det tirsdag. Vi plejer jo op til om mandagen, men det kunne vi ikke lige i går. Så nu gør vi det i dag i stedet for. Yes, sir. Ugens episode handler om webudviklingens historie. En rejse fra dengang, at vi var små børn, og så til nu. Hvad er der egentlig sket gennem årene? Og hvorfor er den her historie egentlig vigtig? Og nærmere specifikt vores historie i webudvikling, og ikke nødvendigvis alle steps undervejs. Nej, det vi har haft berøring med gennem årene. Yes. Men inden vi kommer dertil, Jakob, så har vi jo vores første programpunkt, som er siden sidst. Hvad er der sket siden sidst? Jamen altså, jeg har et par ting. Jeg ved ikke, om jeg skal starte eller jo. Vi har jo lavet en AI-genereret musikvideo til en børnesang. Og den har stukket lidt af på YouTube. Den er op og have næsten 3.500 views på en uge. Wow. Ja, men nu har jeg jo været inde og kigge lidt bag tallene. Og mærkeligt nok, så viser det sig, at 75% cirka af al trafik stammer fra Indien. Nå. Så der er nogle indere, der synes, at Krokodillen Søren er en super fed børnesang. Sjovt. Eller, det er nok lidt det, der er min pointe her, så tror jeg, at der er noget clickfarming Ja. I spil her. Ja. Hvad får de ud af det? Jamen, jeg tænker, det er noget, fordi nu er den blevet så populær. Den er stadigvæk har stadig relativt få afspilninger, men jeg tror, den er blevet så populær, at der er kommet reklamer på. Så når du afspiller den nu, så kommer der en reklame. Nå, det er ikke noget, du vælger, når du lægger den ind? Nej. Nå, okay. Det er noget, YouTube styrer. Nå. Så derfor har jeg på fornemmelsen, at de sidder og spekulerer lidt i det. Fordi, Men det får du jo kun noget af. De får jo ikke reklamepenge for det, gør de? Nej, men jeg kan ikke helt regne ud af, hvordan business-casen er. Kan du ikke lige vende din mikrofon, så den peger ind imod din mund? Det gør den da. Altså, sådan der. Sådan der? Ja. Er det bedre? Ja. Okay. Nå, men i hvert fald Indien og Indonesien står for 40% af alle afspilninger. Sjovt. Så Thailand har 3%, Danmark har 10%, og Sverige har 3%. Så det er da lidt sjovt. Jeg synes, det er sjovt. Ja. Men altså, man kan jo kun spekulere i, hvad årsagen er til det Indien, der lige ligger øverst. Det kunne være, at vi skulle tage fat i Kontant, som kunne undersøge det. Sender vi dem til Indien? Eller Spiegelhauer. Ja. Han kan indisk, det er jeg sikker på. Ellers så kigger han bare strengt på dem, Ja. og så får han sin vilje. Nå, men altså, det er da i hvert fald sjovt, og vi har lige lavet en ny video i går, vi har lagt op med et nyt eksperiment, med en lidt mere simpel børnesang, for at se, hvordan det fungerer. Og resultatet er altså ikke specielt fedt, synes jeg. Det er meget sjovt og sådan noget, men de animationer, der er i det her AI-genererede video, er pænt nederen. Det er sjovt og sådan noget, men det ser mærkeligt ud. Den har stadig problemer med hænder og fødder og være konsistent i udtryk og så videre. Så det, men det er sjovt, Leime. Og vi havde en lille sjov snak om det der med, at du for eksempel beder den om, at den her dreng på videoen skal se ens ud i alle scener, og så lige pludselig så er der en scene, hvor han har en hat på. Ja. Og når du så beder den om ikke at give ham hat på, så siger den, nej, undskyld, og så får han en hat på igen. Ja. Hvor det virker lidt som om, at det er sammenlignet med et lille barn, hvor hvis først du siger ordet hat, så er det så også det, der sker, ikke? Ja. Så er det bedre at bruge en formulering, hvor du helt undgår det ord, ikke? Ja. Men det er sådan noget, man kan lære undervejs. Men altså og vi har talt om det i tidligere afsnit, AI er ikke på et niveau lige nu, hvor jeg vil bruge det professionelt til content creation. AI kan en masse ting, og er skidesmart, og jeg tror, jeg skal til at lege lidt med Midjourney, fordi kvaliteten der er lidt mere i højsædet, tror jeg. Men nu må vi se, hvordan det går. Og inden for vores kodeverden er der jo flere og flere ting, der popper op med Copilot-agtige værktøjer, der hjælper dig med at programmere, som der jo i virkeligheden har eksisteret i lang tid. Det bliver bare mere og mere avanceret. Så det er spændende. Ja. Og ellers så kan jeg sige, siden sidst er der også sket det, at vi nåede videre med Booker. Det skrider fremad. Ja. Måske du lige kort kunne sige, hvad er status her?
Jamen, vi er i en sidste fase, hvor vi lige skal have kunden til at blive helt færdig med at strukturere deres del af arbejdet, og så skal vi nok bruge lidt tid på lige at få optimeret performance lidt rundt omkring, tjekket at de forskellige steder, databasekald og så videre bliver så gode som muligt. Det er sådan lidt bevidst, at vi efterlader det som noget af det sidste, fordi det er sådan en ting, der ændrer sig meget undervejs, så der er plads til lidt forbedring til sidst, men det er jo efter planen. Ja. Og så skal der også lyde et shout-out til Thomas Løvring, vores faste lytter. Ja. Det er dejligt at have en fast lytter. Ja. Så vi må sørge for at lave noget content til Thomas, som gør, at han kommer igen og igen og igen. Ja, det er fedt at få lidt feedback. Ja, tusind tak for kommentaren, Thomas. Men lad os hoppe videre til, hvad sker der i dit liv? Hvad sker der i dit liv? Altså, jeg har været lidt off de sidste mange dage, fordi at hele familien har været lagt ned af omgangssyge. Ja. Så det har været pænt nederen, for at sige det mildt. Jeg er gået fri, heldigvis. Men der har været skiftet sengetøj en masse, og nogle hårde nætter. Men sådan er det jo med at være en småbørnsfamilie. Ja. Jamen, der er meget i omløb lige for tiden. Ja. Der er mange, der er syge. Ja. Sker der noget spændende i dit liv, Jørgen? Jamen, det er lidt den samme historie. Vi var ude at se sidste hjemmebanekamp på den store, og de vandt, jeg tror, 5-1, hvis jeg husker rigtigt. Men det var en stor succes, og nu er det spændende, om vintersæsonen den kan leve op til det. Ja. Og så har jeg jo lovet min søn Dexter at sige noget på vegne af ham, og det er så simpelt som fisk. Dexter er din tosse. Ja, det er lidt tosse. Men nu er det sagt og gjort, min skat. Super. Lad os gå videre til dagens tema. Let's do it. Vores rejse i kode fra QBasic til React. I tidlige dage, der sad vi jo på vores Windows DOS styresystem og legede med QBasic. Ja, det var før Windows egentlig. Jamen, jeg tror, vi havde sådan en lille bitte PC, vores mor havde. Jeg kan huske den der lille kasse der med en skærm til. Og det var DOS, og det var Windows 3.1. Jamen, havde vi ikke også en computer inden Windows 3.1? Det tror jeg, det var det, vi lavede de der DOS QBasic ting. Jeg kan huske i klubben, eller aktivitetshuset hed det, der havde de en computer med, hvor man kunne spille Donkey Kong og sådan nogle ting. Og der kørte man spillene fra DOS. Ja, det. Men om der også var Windows på den, det kan jeg faktisk ikke huske. Ja. Men den der vi brugte, som ligesom var, hvad skal man sige, starten på vores kodning. Det var den der lille DOS-computer, hvor vi kunne lave ting i QBasic. Ja. Jeg kan ikke huske, det var dig, der kom hjem og du kendte en, der vidste noget om det. Og sådan men jeg lånte en bog på biblioteket, og jeg var ret vild med de der bøger i gamle dage, hvor man selv kunne bestemme ens rejse gennem historien, du ved, hvor man vælger. Ja, sådan nogle rollespilsbøger. Nu går du til side 50, hvis du vil gå ned i kælderen, eller et eller andet. Ja. Og så udviklede jeg selv et DOS-spil med noget rent tekstbaseret, hvor du fik nogle spørgsmål, afhængig af hvad du så svarede, så røg du videre til en anden storyline. Og det var det, der var sådan den spæde start til at forstå den der if-else ting. At hvis du vælger det her, så gør det, hvis du gør det. Og det var meget, meget primitivt. Ja. Og alt skulle skrives ud. Og vi snakker 80'erne og 90'erne her. Ja. Det er de helt tidlige programmeringssprog. Ej, må det ikke det 90'erne, ikke? Ja, det var altså vi mødte det i 90'erne. Ja, lige før, fordi nu er jeg jo fra 82 selv, så jeg nåede nok lige at røre lidt ved det. Det er også lige meget. Men i hvert fald, i 90'erne begynder vi jo at få HTML 1.0, og de allerførste hjemmesider. Ja. Det er Tim Berners-Lee, som skabte HTML i begyndelsen af 90'erne. Og der var det jo en meget enkel verden i HTML, men havde kæmpe stor betydning for udbredelsen af World Wide Web. Kan du huske nogle af de der ting, man lavede dengang, hvor du kunne for eksempel få noget til at køre sådan hen over skærmen? Marqué. En marqué, ja, lige præcis. Altså alting var HTML markup, og det var det, du kunne lave, ikke? Ja.
Og det lignede noget, der var løgn. Og vi er jo helt tilbage til UB, og altså dengang, at den kom. JavaScript kommer i 1995 og gør, at hjemmesider pludselig kan blive interaktive. Det vil sige, at du kan lige pludselig få ting til at opføre sig anderledes, end du var vant til. Og det revolutionerede sådan set måden, hvorpå at man udviklede web på. Så var der også inden alt det her med HTML og JavaScript. Kan du huske, at vi havde en computer på vores fars arbejde, som hed Publisher? Ja. Det var endnu før det her med clipart og sådan noget. Og jeg ved godt, den blev primært brugt til at lave printsager til der er sådan nogle folder, brochurer. Publikationer. Men der var også en mulighed for at lave websites i den, som var sådan, du ved, du satte noget op, og så eksporterede du det til HTML. Ja, men jeg tydeligt huske det. Ja. Det var meget primitivt, men det var sjovt at lege med. Hvis vi hopper lidt videre til midten af 90'erne, så kommer vi til den periode, vi kalder webdesignets gyldne æra. For her kommer Dreamweaver og det, der hedder en WYSIWYG-editor på banen. Og det står for What you see is what you get. Yes, lige præcis. Skal vi sige det i munden på hinanden igen? Fordi hvad betyder det? Nej, hvis vi skal kunne klippe det ud, så skal det. Jeg har en udsygt evne til at tale Jakob efter munden. Samtidig simultan tale strøm. Jeg ved ikke, hvad skal vi kalde det, Jakob? Du skulle I quit. I hvert fald Dreamweaver. Der kom Dreamweaver og Fireworks, kan jeg huske. Det var Macromedia, der lavede det. Og Flash. Ja. Men vi startede med at kigge på i hvert fald de på 2 programmer, kan jeg huske. Ja. Og Fireworks, det var jo lidt ligesom, hvad Photoshop lidt er blevet i dag, ikke? Altså det var inden Adobe overtog. Altså Fireworks fungerede på den måde, at alt blev klippet ud i små bitte grafikbidder. Ja, det var så en del af det, den kunne. Der var nemlig, at du satte det hele op, og så lavede den et table. Ja. Og det var jo så tungt. Altså dengang, der var internetforbindelsen jo af helvede til. Ja. Så, men vi lavede, altså det var nogle af de første opgaver, vi lavede, kan jeg huske, hvor vi havde noget grafik. Vi lavede website til musikskolen. Og det der vi lavede til dit gamle arbejde, Key 2, var det ikke også lavet det? Nej, det var i Flash. Nej, ikke det Nej, første. Det startede med at være Flash, og så var det rigtigt, så røg, eller også var det omvendt. Vi startede med at lave det i Dreamweaver, og så lavede det til Flash. Ja, lige præcis. Ja. Fordi det var sådan lidt tungt at arbejde med, og du kunne, altså det var jo slet ikke dynamisk, det var slet ikke responsivt på nogen måde. Nej, der var sådan noget med, altså nogle pixel-koordinater, at den her lille grafikbid skulle lige præcis placeres der og der. Ja. Og hvis der gik bare lidt galt, så kunne man lige pludselig se griddet og kanterne. Men det, der var smart, og det, der var fedt, det var jo, at det var en visuel måde at udvikle på. Og det var nyt. Ja. Og så, undskyld, du kan. Og så kommer vi til Flash. Lige præcis. Og lidt det, altså man kan sige, Flash det var jo på mange måder altafgørende for vores også nuværende karriere inden for udvikling. Det blev så overtaget af Adobe, alle de her programmer. Ja. På et tidspunkt. Ja. Vi udviklede i ActionScript 2.0. Ja, først i 1.0. Det var det med alle de der underscores, kan du huske det? Ja, jeg godt huske. Og så var det hele jo lagt i sådan en timeline. Flash var lavet på den måde, så det var ligesom på en eller anden måde sådan lidt et animationsprogram. Du kunne lave sådan nogle spleens fra en cirkel til en firkant eller et eller andet. Ja, det var igennem timeline baseret. Det vil sige, at du kunne lave frames, du kunne få en animation, en cirkel for eksempel, til at bevæge sig hen over skærmen i 30 frames per sekund. Og det gjorde, at det blev sådan en filmoplevelse nogle gange, ikke? Fordi det hakkede ikke mere, og det gjorde JavaScript stadigvæk på det tidspunkt. Eller det var i hvert fald ikke så smooth. Nej. Det var ikke sådan lavet til at lave den visuelle del, som Flash virkelig excellerede i. Ja. Og man kunne lave de her banebrydende animationer. På et tidspunkt lavede vi et interaktivt website til TV2 News. Både altså dengang, at de gik i luften, havde de brug for et branding site. Vi lavede også et kampagnesite for Mette Vibe Utzon, som havde været i Kambodja, for at lave en rapportage omkring krigen der, og alle de landminer, der lå rundt omkring. Og der sad vi og lavede alt i Flash, og puttede animationer af en mine ind, for eksempel. Og vi kunne afspille video. Altså alle afsnit, som Mette Vibe Utzon lavede,
blev også lagt op på det her interaktive website. Og det var super fedt at sidde og lege med og lave. Det tog lang tid, men det kunne virkelig noget. Og det var en sjov ting, det der med, at alt kode blev lagt i de forskellige keyframes. Så altså i de mere avancerede opsætninger, vi lavede, der kunne det være fuldstændig umuligt at finde den kode, du skulle rette i, fordi det lå fuldstændig spredt rundt i små bidder rundt omkring. Ja. Men det gjorde det også til gengæld super fleksibelt at udvikle i. Ja. I samme periode, der har vi også CSS 2.0, som gjorde det, at man adskilte strukturen mere i forhold til, hvad CSS kunne i gamle dage. Og det begyndte at gøre Flash forholdsvis overflødet. Og det tager så fart i midten af år 2000, altså 2005 til 10-agtigt, hvor PHP og MySQL og JavaScript frameworks begynder at dukke op. Og det gør simpelthen, at Flash stille og roligt dør. Specielt da Steve Jobs beslutter sig for, at man ikke skal kunne køre Flash på en iPhone. Ja, det er nemlig et vigtigt aspekt af Flash dengang. Det var, at det kørte i et plugin. Så hvis du skulle se et website, der var lavet i Flash, så skulle du have installeret det her specifikke Flash plugin i din browser. Og den skulle i hver eneste browser, du brugte. Og den skulle opdateres i tide og utide. Ja. Og der var ret mange sikkerhedshuller, og performancemæssigt var det også svært at få det optimeret, så det kunne afspilles på alle devices. Så altså på den lange bane var det måske en fornuftig beslutning fra Apples side, at de ikke tillod det? Jeg tror, de fandt ud af, at hvis de skulle bevare den ønskede kontrol over deres økosystem, så nyttede det ikke noget, at Flash eksisterede. Nej. Men også som Flash-udviklere, og vi havde virkelig dedikeret vores verden til Flash på det tidspunkt. Vi kunne jo ikke forstå, at det ikke... Hvorfor kan de ikke bare lade det plugin være installeret i iOS, eller hvad det nu er? Men det, der sker samtidig, det er jo introduktionen af HTML5. Må jeg lige sige noget først? Ja, det må Fordi jeg synes, du hoppede let elegant ind over hele vores Flash-opvækst der i starten. Fordi du siger selv, så kom ActionScript 2. Og jeg kan huske, at vi tog, på det tidspunkt, der var vi jo ansat på Liquid Minds. Så tog vi en rejse til Flash Forward over i San Francisco. 2007. Det var dengang Flash var så stort, at der var konferencer om det. Og der kan jeg nemlig huske, at der blev grinet lidt af den der joke med, at var det så Adobe på det tidspunkt? Det var nok Adobe på det tidspunkt. At de havde fjernet alle de der underscores, fordi det var blevet sådan en hel ting, at man programmerede, hvor alting var underscores. Men vi lavede vitterligt alt i Flash. Altså vi lavede hele websites, vi lavede CMS. Du lavede flere af de der animations-tegnefilm-ting med musik under og ting og sager. Vi lavede reklamebanner. Sidenhen havde jeg et arbejde, hvor vi sad og lavede reklamebanner, som bare var dødens pølse, men det var overalt. Altså, hvilket det jo heller ikke er længere i dag. Altså, der er det jo også blevet HTML og CSS og JavaScript og hvad ved jeg. Men det var en fed tid. Ja, det var sådan en... Det var sjovt at sidde og udvikle de her... Det var sådan nærmest en små film, man lavede, i stedet for websites. Ja. Lidt afhængig af, hvad opgaven selvfølgelig var. Men, Og jeg kan huske efterfølgende, så læste jeg en bog om ActionScript, som handlede om objektorienteret programmering, som også var en sådan ret afgørende indgang for mig og os i at udvikle på en lidt mindre primitiv måde, hvor vi lærte ret mange ting. Og det var faktisk i Flash, hele den her objektorienteret programmering. Det er ikke fordi, vi skal dykke ned i præcis, hvad det er. Men det ligger til grund for mange af de ting, og de måder, vi gør tingene på i dag. Ja, altså jeg har faktisk sådan en ting med, at det kunne være sjovt at tage nogle af de der gamle Flash-projekter og åbne dem igen. Ja. Altså, og så måske lave noget screen capture, så vi havde det på video. Fordi det var... der var lidt mere pang på farverne, og det bimlede og bamlede lidt mere. Altså, jeg synes måske, nutidens hjemmesider er lidt mere kedelige.
Ja, det var sådan lidt en religion, ikke? Jo. Vi havde en kollega engang på Liquid Minds. Hvad var det, han hed? Jakob Holmsberg, ja. Som, jeg kan huske, han sagde noget engang med, omkring, at man ikke kan diskutere farver. Altså, det er lidt det samme, det der med at diskutere design eller et eller andet, ikke? Altså, det er jo svært at argumentere for, hvorfor blå lige præcis er noget, du ønsker, og jeg ikke gør. Selvfølgelig er der alle mulige psykologi i farver og sådan noget. Men. Og bare lige et shout-out til dig, Jakob, hvis du hører med. Han er hos Accenture nu. Nå, okay. Ja, skide dygtig designer. Du købte hans computer, kan jeg huske. Ja, hans gamle Mac Tower. Ja. Eller Mac Pro hed den vel. Nå, men det var, nu afbryder jeg dig bare. Det var fordi, du var lige på vej ind i næste HTML5-verdenen der. Men altså, vi kunne måske i et senere afsnit dykke ned i hele det der flash, og så faktisk lave en video til podcasten. Vi kunne også livestreame det, eller så man kunne sidde og følge med. Det kunne være ret sjovt. Men hvis vi går videre i historien her, så når vi til perioden 2010-2020, som vi kalder den moderne webudvikling. Og nu er vi over i noget single page application, altså en SPA, og vi begynder at bruge frameworks. En single page application er en enkelt side, som indeholder alt indhold, kan man sige. Det ændrede brugeroplevelsen og gjorde applikationer hurtigere og mere responsive. Typisk lavet i React og Angular eller Vue.js. Som eller. Ja, ikke alle tre på samme tid. Nej, det kan man faktisk godt, men det tror jeg, det er de færreste, der gør. Men det er i hvert fald en komponentbaseret udviklingsmetode. Mm. Ja, vi har arbejdet i alle, altså både Angulars første version, Angular.js, og så det der siden bare hedder Angular. Ja. Og Vue har vi også lavet nogle ting i, og React er det, vi primært arbejder i for tiden. Ja. Inden der var der også, og det er der jo stadigvæk, det er jo ikke et framework, men et bibliotek, som for eksempel jQuery, som også gjorde det muligt at lave altså DOM-manipulation. jQuery Mobile brugte vi også til en stor enterprise-løsning. Ja, det er rigtigt, det kan jeg godt huske. Ja. Det var noget af det første faktisk, hvor det var lidt mere avanceret, hvor man prøvede at lave en side, som ikke hele tiden reloader, som det gjorde i gamle dage med helt almindelig HTML. Hvis du skulle gennemføre en formular, så ville det hele blive reloadet. Det gjorde det så muligt for dig at ligesom trykke på en knap, og så er der kun noget af siden, der reagerer på det. Og det er sådan, der er mange ting, der faktisk fungerer i dag. Ja. Derudover så kommer der også mere fokus på backend-udvikling og Node.js. Jakob, kan du ikke prøve at fortælle lidt om hvorfor det er så groundbreaking? Jo, altså vi begynder jo så at have mulighed for at lave altså deciderede applikationer, hvor vi programmerer og det er det, vi snakkede om i sidste afsnit. Hvad kalder man backend? Hvad kalder man frontend? Nu kalder vi bare alt det her for backend, men vi bruger PHP. Det gjorde vi også helt tilbage i... vi lavede både noget i ASP.NET og i PHP. Fandt hurtigt ud af, at vi var mere PHP kind of guys. Du kan lave det hele i Node.js nu, som jo bare er JavaScript på serveren. Vi begyndte at lege med SQL-databaser, MySQL mere specifikt. Også andre afarter. Og så kommer WordPress jo på et tidspunkt, som jo eksploderer. Bliver en kæmpe ændring i, at nu kan alle være i virkeligheden lave et website uden at kunne kode noget som helst. Og WordPress har ligget til grund for flere af de systemer, også større systemer, vi har arbejdet med gennem de sidste 15 år. Og så i dag bruger vi jo, som tidligere nævnt, primært Laravel som et backend. Det er jo også PHP-baseret sprog. Eller framework hedder det vel ret præcist. Ja, så på min side af bordet, der er, eftersom jeg tager mig rigtig meget af brugerfladen, så er det hele det her responsive design med CSS3 jo virkelig noget, der har hjulpet mig i det, jeg laver. Vi bruger rigtig meget Tailwind og gør, at vores designs og brugerflader er kompatible på samtlige devices. Altså helt fra din telefon til din tablet til din desktop computer. Ja, og så er det et hjælpeværktøj til ikke at sidde og skrive specifikke styles på alle elementer, men at samle tingene i nogle mere navngivende klasser.
Ja, det spiller godt sammen med det her komponentbaserede arkitektur, som vi bruger i vores React-applikation. Lige præcis. Eller Vue, eller Angular, eller hvad det er. Der er også et udtryk, som hedder en progressive web app, som jo i virkeligheden også er en single page application, som du nævnte før, men som danner sådan lidt bro mellem en native app, jeg tror også, vi nævnte det i sidste afsnit, gør vi ikke? Og et almindeligt website, men som giver nogle muligheder for at bruge noget af den her, for eksempel at være offline. Altså kan du på din iPhone have bookmarket den her progressive web app, det kan jeg slet ikke sige nu. Og så vil du faktisk stadigvæk kunne se det content, du så sidst. Du kan selvfølgelig ikke se nye ting, hvis ikke du er online, men du vil have mulighed for stadigvæk at bruge den, hvis den fungerer som en applikation, ellers vil fungere. Og det er en rigtig god pointe, du kommer med, Jacob, fordi vi har jo haft et par kunder gennem tiderne, som har haft brug for at kunne arbejde med en applikation, selvom de er offline. Hvor noget vigtig information, de har indsamlet, ikke måtte gå tabt. Ja. Og det er en udfordring, fordi når du ikke har noget net, kan du heller ikke gemme dine ting på en server, så derfor skal det gemmes lokalt i noget local storage, hvor der er begrænsninger på, hvor meget data kan du rent faktisk gemme. Ja. Og det her med at gemme et billede og lave det om til en base 64-dreng, det kan godt være lidt tedious. Ja, vi har fundet nogle løsninger på det. Jeg tror faktisk, i lige de tilfælde, du nævner der, tror jeg ikke, vi lavede en progressive web app, men det kunne vi godt have gjort, for at komme nogle af de ting til livs. Ja. Men hvis vi går videre til den nyeste æra, det vil sige, det er current days, nu ja, og fremad. Og fremad, ja. Fra år 2020 og frem efter, så vi bare har navngivet den nyeste æra. Der begynder vi at snakke Jamstack og serverløse løsninger. Hvad betyder Jamstack? Det har jeg aldrig hørt før. Har du ikke det? Nej. Det er JavaScript, API'er og markup. Aha. Giver det mening? Ja. Okay, godt. Jamen, der er utrolig mange, altså hele, man kunne lave en terminologi-ordbog bare inden for vores verden. Ja. Altså jeg ved, at Thomas Løvring, vores faste lytter, går meget op i Jamstack. Okay. Så det kan være, at vi skulle have ham ind til et afsnit. Det skal vi da. Det skal vi da. Thomas, du er hermed inviteret. Jeg skriver til dig på LinkedIn. Derudover så er det selvfølgelig også Next.js og den nye generation af frameworks, som handler om server-side rendering. Og det betyder, at rigtig, rigtig meget af web-applikationen bliver renderet på serveren. Og det giver mening i forhold til performance. Der er også mulighed for at lave det, der hedder statiske websites, som betyder, at indholdet bliver gemt som almindelig HTML, som er hurtigere for browseren at hente. Og har selvfølgelig kæmpe betydning også for SEO. Ja. Og så er vi selvfølgelig kommet til Artificial Intelligence. Ja, det er jo et buzzword i disse dage. Og Machine Learning. Ja, det er lidt et buzzword, men der er jo rigtig, rigtig mange udbydere nu, som laver codeless solutions, altså hvor du kan kode et helt website uden rent faktisk at kode. Men ved at bruge nogle visuelle værktøjer, lidt eller Flash, men hvor du beder AI om at hjælpe dig i udviklingen. Men fremtiden kunne sagtens være endnu flere automatiseringer, intelligent indholdsoptimering. Jeg har lige set en fyr på LinkedIn, der har brugt, jeg tror det var 2 timer på at få AI til at hjælpe sig med at lave 100 SEO-tekster, som præcis går ind og fetcher det content, som er relevant. Simpelthen for at automatisk lave en masse landing pages, altså landingssider, så Google finder dem mere relevant. Ja. Det er smart. Det er smart, men også lidt snyd. Ja. Yeah. Det er jo sådan en konkurrenceting, ikke? Så skal alle lige pludselig til at lave AI-genererede landingssider, og så kommer de til at ligne hinanden, og hvordan, altså... Men der kommer en reaktion på det, ligesom dengang, eller dengang, det skete mange gange, at Google, de ligesom reviderede deres algoritmer i forhold til at crawle websites. Der er jo snak om i markedet, industrien, at man gerne vil watermark AI-genereret indhold, så også som slutbruger faktisk kan se igennem, okay, den her tekst er skrevet med AI, eller det her billede er AI-genereret, eller den her video er... Ja, præcis. Altså varedeklaration. Ja. Det tror jeg virkelig bliver en stor ting.
Ja. Og jeg tror, der er mange, der kommer til at ville kunne tage ville kunne tage valget mellem ved at acceptere, at det her produkt er en eller anden procent AI-genereret, eller sætter jeg en ære i, at det er genereret af mennesker, eller altså der kommer til at være det valg. Ja. Det spiller også meget godt op til det, som vi skriver på vores hjemmeside og rundt omkring på sociale medier, at vi er mennesker, som udvikler applikationer. Og den her antitese, eller modsatrettighed i forhold til det her AI, er jo netop for at spille på det her med, at det er jo mennesker bag skærmen, som kan lave de rigtige, fornuftige, værdifulde løsninger. Dermed ikke sagt, at AI ikke kan bruges til noget overhovedet. Jeg tror mere, det er samspillet mellem maskiner og menneske, som kommer mere i fokus. Jeg forudser også, at det er mere os to, der kommer til at bruge AI, end det er vores kunder i første omgang. Altså, fordi der er stadigvæk et behov for, at vi fortolker kundens behov over i en digital verden. Du snakkede også om det med vores mor og More Than Words, det her med tekstkorrektur og oversættelse, at i sidste ende, så skal der være et menneske, som validerer, at giver det her overhovedet mening. Ja. Ligesom dine videoer til børnesangen, ikke? Ja. Det er et meget godt eksempel på, du kan ikke bare lave det, og så smide det ud og sige, så er det perfekt. Nej, præcis. Ja. Nå, men nok om AI, det var egentlig også bare en oplistning af hvor vi nåede til historisk. Ja. Men det afslutter jo sådan set vores tema for den her episode. Så lad os gå videre til ugens inspiration. Og nu bliver der helt stille i studiet. Fordi jeg kigger på Jakob og tænker, har du noget? Så inspirerende er han alligevel ikke. Nej, fordi jeg har ikke haft tid til at... jeg har faktisk et nummer, som jeg gerne vil have lavet færdigt. Ja. Men grundet alt det her sygdom derhjemme, så har jeg jo ikke kunnet nå det. Men så hører vi det bare næste gang. Ja, skal vi ikke sige det? Ja, det tager jeg med næste gang. Lad os sige det. Det er sådan et crooner. Men hvis jeg så lige må sige noget andet, som vi glemte fra sidst. Du lovede brunsviger. Ja, men det er heller ikke noget. Nej. Det skal vi have næste gang så. Jamen, jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg ville have overrasket dig i dag, og så sagt, nu skal du lige blive siddende, og så vil jeg komme ind med en brunsviger til. Ja, okay. Men vi skal spise frokost lige om lidt, så ja. det giver ikke mening. Vi er ikke godt af det brunsviger. Nej. Men Jakob, jeg har ikke så meget mere på programmet. Heller ikke mig. Det var sgu hyggeligt. Det var det. Vi ses næste uge. Det gør vi. Hej. Hej.